Hej. Hej. Hvordan går det? Ikke så godt. Jeg trænger til lidt ferie langt væk. Hvad med en tur til månen? Hvordan kommer jeg til månen? Det klarer jeg. Jeg har selv set det i cirkus, at de sendte en klovn helt op til månen. Det lyder faktisk ret godt. Se her, så stiller du dig her. Så stiller jeg mig her. Så tæller vi alle sammen fra 10 til 0. Så springer jeg ned på vippen. Og så flyver du op som en raket op i luften. Helt op til månen. Er du klar? Ja. Så tæller vi alle sammen fra 10 til 0. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Hvad er der galt? Jeg har glemt min kuffert. Ud af hen. Er du klar nu? Ja. Så lader vi alle sammen fra 10 til 0. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, stop! Hvad er det nu galt? Jeg har glemt mine solbriller. Så hold og hent dem. Der er ikke solbriller på månen. Solbriller. På månen. Er du så klar? Okay. Så tæller vi alle sammen fra 10 til 0. En gang til. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Gider jeg altså helt ærligt nu. Hvad er der galt? Er det farligt? Nej, du skal bare holde dig for øjnene. Sikke en masse jordrobotter heroppe på månen.
Når man tror på månehesten, kommer den og henter en. Alle aberne heroppe, de har alle 4 ben.